Sindssygt. Det gør jeg. Mille. Ja. Er det en forlæns skrue, eller er det en baglæns? Ja. Hvad vil I have? Baglæns Sancho. De to! Jeg svarer dig! Åh, min finger! Du har 2 minutter og 10 sekunder, Simon. Yep, ja. Hvad vil I have? Det finder du bare, Hvad vil folket have? det finder du bare på, Simon. Bro, så er du stangen af først. Okay, vi tager en hovedspring. Jeg skal sige det først. Er I klar? Nu vær I. Fuck af. Fuck af. Going to do the head jump from the overlægger to the bush. Jump! Simon, hvem er du? Hello, I'm Simon Thomason from Outback. This is starting. Ja, det er redder. Simon! Simon! Ja, jeg har. Bare slå det. Hey. Dygtig. Det var nok det dårligste hovedspring. Jeg vil lade det op nu! Det lød godt. Jeg er klæd ude med det. Hvordan var det? Damn good. Fuck, det er sygt, det der. Hallo, det er dig. Jeg var nok så pludselig. Fuck, min ryg, de gør det.